Jeg har lavet den her taske til min ven Aske, som havde fødselsdag. Han er altid klar på at springe ud i noget nyt, og vi er også begyndt at gå til udspring sammen, så derfor har jeg lavet det her motiv af ham, der springer ned i vandet. Og jeg har også lavet den her gave til ham, fordi sidste gang vi skulle til udspring, der havde han sådan en lousy mulepose med, som var sådan helt klasket sammen. Så nu leveler vi lige lidt op, og jeg har lavet den fuldstændig specialiseret til ham. Så der er en pakkeliste herinde med alt det, han skal have med. Og så er der en polet til skabet der i omklædningen, og så sådan en lille lomme her til det armbånd, vi skal have på. Og jeg havde også bare lyst til at lave den her taske til Aske, fordi at han var også klar til at støtte mig, da jeg sprang ud i noget nyt med min YouTube-kanal. Så det er også meget en tak til ham. Og det var fordi Aske og jeg, vi filmede en video, hvor vi prøvede at lave nogle forlydkort. Jeg synes, det er så fedt, det at lave content. Det synes jeg virkelig er sejt. Jeg håber, det kommer til at lykkes. Det var sindssygt hyggeligt at have Aske på besøg, men desværre var jeg lidt rookie og havde sat stikket til mikrofonen ind i AUX-stikket og ikke mikrofonstikket. Så der var mange steder, hvor man ikke rigtig kunne høre, hvad vi sagde, og jeg var seriøst grædefærdig, da jeg fandt ud af, at jeg skulle til at redigere den her video. Men uanset hvad, var det mega hyggeligt, og vi lavede også pandekager, og vi blev færdige med de her kort. Og selvom de ikke blev så kønne, så blev dem, der fik dem, forhåbentlig meget glade. Fordi det er lidt sjovt at få sådan et forlydkort. Så skal jeg lige skrive en julehilsen et eller andet. Jeg tænker, Merry Ducking Christmas. Når man åbner, så kommer der Oh my god. Jeg har fået strøget noget flisseline på. Det her det bliver ligesom inderdelen, og det her det bliver yderdelen. Der er 4 stykker, der er helt ens. Ideen er simpelthen, at den her taske, den skal han kunne bruge til udspring. Og så heri, der skal det armbånd være, som vi skal bruge for at komme ind i svømmehallen. Og så til skabene, der skal man bruge sådan en polet. Så der tænker jeg også at sy en strop i, så den kan hænge her, så man ikke glemmer den. Herover på det andet inderstykke, der tror jeg, vil lave sådan en flap i det samme stof, hvor der ligesom står en pakkeliste med alt, hvad man skal have med. Og så er der selvfølgelig også nogle stropper, så dem har jeg også 2 af med flisseline. Og på yderdelen af den her taske, der vil jeg brodere et motiv af Aske, der springer ned i vandet med hans flotte, mørkebrune, krøllede hår og hans lyseblå badebukser. Og ligesom det motiv her, og så måske med noget skrift ovenpå. Så det er egentlig det, jeg skal nu her. Altså, er det specifikt til motiv, at det skal være den? Eller var det bare... Altså, det kunne det også godt være, ja. Vi er begge to lidt anfikseret. Det er jo bare en god fugl, så det finder jeg ud af, tænker jeg. Jeg synes bare, at der var sådan nogle lidt voldsomme ender nede i udeparken. Nå, når det der voldtægtscenter. Ja, det er jo også det. De er jo meget søde, men hvis de lige viser deres sande jeg, så kan de godt blive lidt voldsomme. Men jeg synes, når de bare hygger sig, så er det virkelig. Jeg nåede mega langt med det her broderi til Aske. Det var også sådan, at jeg nåede ikke helt at gøre tasken færdig til hans fødselsdag, fordi det tog længere tid, end jeg havde regnet med at brodere det her. Men jeg er egentlig ret godt tilfreds. Det er et motiv af ham, der hopper i vandet. Og så skal jeg egentlig bare have lavet en lille pakkeliste indeni, så det er sådan ligesom en flap, der er syet ind i tasken, men hvor der står sådan håndklæde, badebukser, ren underkrejler, og så nederst skal der stå big balls. Dem skal man lige huske at have med. Fordi det kræver jo lidt at nogle gange at hoppe ud for 3 meter ved dem. Så man skal have lidt mod med sig. Som I kan se, er jeg jo ikke engang mikro-YouTuber. Jeg er jo nok mere septo-YouTuber med mine 24 gode abonnenter. Jeg er glad for jer. Men mit mål det er altså at nå op på 50 abonnenter. Jamen det er vildt. Det er vildt. Og hvis du synes, det er lidt hyggeligt at se med, så abonner endelig på min kanal. Det betyder virkelig meget. Og også tryk på klokken, så du er sikker på at få min nyeste video. Har du lavet en gave før til hjemmefra? Ja. Hvad lavede du? Hans fødselsdag, der gav jeg ham, da vi skulle til Wien. Der lavede jeg sådan et kort, altså tegnet et kort over Wien. Og så med de store attraktioner, du ved, ligesom et turistkort i virkeligheden. Jeg selv tegnede det. Og så lavede en, ligesom skattejagt, som en til 1, 2, 3, 4, 5, sådan en hel dagsprogram. Ej, hvor godt. Ej, jeg er så glad. Jeg har lige været i syklub, og der blev jeg egentlig færdig med den her pakkeliste.
som ligesom skal være en flap inde i tasken til Aske. Og så er jeg ved lige at fylde lidt mere ud på det her motiv af ham, der hopper i vandet her. Så det er altså kommet ret langt med, og det er bare så hyggeligt, fordi så sidder vi jo bare og drikker lidt kaffe og spiser lidt kage, og jeg fik også lige en øl her til sidst. Så det er bare så hyggeligt. Kæmpe anbefaling til at tage ud på en café og sidde og hygge med nogle veninder og lave lidt krea. Det er godt for sjælen. Og så var jeg simpelthen så heldig, at dagen efter, der fik jeg besøg af nogle surfveninder, som også gerne ville prøve at brodere. Så altså, der var bare gang i den her krea-weekend. Det er også vigtigt, at jeg lige får nævnt, at jeg har egentlig freestylet rigtig meget med det her mønster på den her taske. Jeg har dog brugt den her video fra Madison Lynn, som er mega god. Hun har lavet sådan lidt mere en quiltet taske. Men jeg har brugt mange af de samme principper, som hun viser i den her mega gode video. Og hun har også lavet sindssygt mange andre gode videoer. Så hvis du mangler en god syg YouTuber, ud over mig selvfølgelig, så gå ind og tjek hendes videoer, de er super gode. Ja, det er så sjovt at se det her tilbage. Prøv at se, jeg kigger vældig op. Det er derfor, man ikke skal sy sent om aftenen, fordi her er jeg ved at klippe hjørnerne af den her inderside af tasken, og det er fuldstændig forkert. Yes, lad mig lige sætte mig herom, så jeg får en ordentlig vinkel. Prøv at se her, nu klipper jeg af. Oh my god. Og så tager jeg vældig ved den her, og lige vender den om. Og så skubber jeg den ud her, der kan jeg godt se, der er noget galt. Der er noget helt galt her. Og kan det være rigtigt? Har jeg ikke... Nej, det er rigtigt, det der er sket. Prøv at se. Idiot. Men så skidt var det heller ikke. Så jeg kunne egentlig godt bruge det. Jeg skulle bare lige huske at vende det korrekt, når man skal lave de her hjørner. Og det passede faktisk perfekt, så det var meget heldigt. Så det er ikke så slemt at lave fejl. Det er lige sidde lidt stille og roligt, sprætte det op, og så er det måske også en god idé ikke at sy mega sent om aftenen. Både for sig selv og sine naboer. Nu vil jeg gerne lige forklare, hvordan det fungerer med de her hjørner på den her tote bag. Lad os sige, at det her op er toppen af den her taske. Og hernede skal der laves nogle hjørner. Så først kan jeg lige vise, hvordan jeg lavede hjørnerne ved en fejl. Sådan der. Og så syr jeg dem lige sammen. Nu har jeg syet hjørnerne sammen her på min eksempeltaske her. Og så det jeg gjorde i videoen, det var, at jeg klippede bare hjørnerne af her. Dut. Og det der så sker, når man skal til at bruge tasken, det er, at når man åbner her, så vil de her hjørner stadigvæk være løftet fra gulvet af. Og det kommer til at være lidt en akavet form, hvor de her hjørner aldrig kommer til at falde ned her på gulvet og blive en flad bund, og det er det, vi ønsker. Så det, jeg gjorde for at fikse det, det var at tage den her syning op. Og trække den ud. Så det, jeg skulle have gjort, det var at tage og åbne den her, så den ser sådan her ud. Simpelthen. Og så lægge den fladt ned her, hvis man kan. Og der er jo så heldig, at jeg kan få de her 2 syninger her, jeg har klippet af. Dem kan jeg simpelthen lige lægge oven på hinanden. Man skal lige fedte lidt rundt med det her. Man kan lige gå ind her. Sådan der. Sådan. Og så kan jeg simpelthen... Så har jeg den rigtige vinkel nu. Og så bliver min nye stikning, den bliver her. Og det var der, jeg var så heldig, at det passede lige med det, der skulle være på tasken. Så det prøver jeg lige at sy. Så har jeg fået syet de 2 hjørner, og nu kan jeg klippe den på den rigtige måde. Så der klipper jeg den af her. Sådan der. Og ligeledes det andet hjørne her. Sådan der. Og det gør jeg altså, når jeg åbner den her. Nyt. Nu er den blevet meget bred. Men det gør altså, at det er en kasseform nu, vi får. Sådan der. Med en rigtig bund, der rammer på alle hjørnerne. Og man kan fylde en masse ting ned her. Så jo større man laver den her trekant, jo bredere bliver bunden af den her taske. Og det var det, vi ville have.
Så det er den måde, jeg lige fik fikset det på. Jamen, nu er jeg jo simpelthen så godt i gang med at forklare. Så nu kan jeg lige forklare, hvad flisseline gør. Og jeg har indsat et billede her af tasken, hvis der slet ikke var strøget flisseline ind i den. Den er helt klasket sammen. Og flisseline, det er et tyndt lag plastik, hvor der på den ene side sidder noget lim, som man kan vende ned mod stoffet, og så kan man stryge det på stoffet, som gør, at den får lidt mere struktur og lidt mere facon, som man kan se her på det andet billede. Men jeg synes ikke, at tasken fik nok struktur, som jeg gerne vil have. Altså jeg vil gerne have, at tasken kunne stå af sig selv. Så derfor købte jeg også noget skum og syede ind i tasken, så den simpelthen kan stå af sig selv, som man kan se her på billedet. Så langt så godt. Nu er det spændende moment, hvor jeg skal prøve at vende det hele på vrangen. Så det bliver lidt spændende, om jeg kan få det hele ud igennem det her lille bitte hul, jeg har lavet. Nu begynder det allerede. Ja. Mega fedt. Så skal jeg egentlig bare have syet rundt i kanten her. Lave en topstikning, tror jeg det hedder på dansk. Så den har flap. Og den der skal ned. Ej, jeg er så glad for. Juhu. Det begynder sgu at ligne noget, hva'? Men det er godt nok mange lag, den skal igennem nu. Jeg tror, min mormors maskine, den... Vi tager det stille og roligt. Holder fokus. Tak fordi at du lærte mig at lave en flot udfugl. Tada! Det her, det er det færdige resultat. Og det kan godt være, at det hele ikke er helt lige. Og sådan, altså, jeg har jo heller ikke rigtig brugt et mønster til den her taske. Det er bare lidt freestyle, og jeg synes, den skal have den her størrelse. Sådan lidt bum-bum. Men det kan sgu også noget med hjemmelavede gaver. Det behøver ikke at være snorlige. Så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi du så med. Og overvej, om der er en i dit liv, der skal have en af dine hjemmelavede gaver.